Lige nu filmer jeg. Så kan vi bruge det, når vi træner. Det er sikkert, at vi skal gøre bedre. Det er altid meget sjovt, som jeg siger bagefter. Det er ikke altid den måde, man tror, man ser ud på inde i ringen. Det er ikke altid, så det ser ud. Men tager du billeder, så vil jeg gerne, hvis man er så heldig at komme med op ad det. Det har jeg altid gerne med at tage billeder. Og det er jo fordi, når jeg er alene at sidde. Ja, det er jo svært, kan man sige. Men så siger du bare lige til, så... Jeg skal ind i mellem og så åbne pladser. Det er han eller Theo? Det er der er jeg færdig, så det er ikke noget problem. Nej, men det er bare lige... Fordi nogle gange så er det en tid siden. Sidste år, det var det jo heldige og heldige. Det blev det bedste. Nå, godt. Så man har ingen billede. Nej, det vil man skulle gerne lige have. Ja, det er jo... Jeg fik det lidt svært. Det vil jo gerne. Ja, for søren der. Men derfor, ja, der er 16 millioner. Mere uden end nyt end mine. Der er mange lande. Jamen, hvis ikke det lige er, så løfter du bare lige fingeren, så skal jeg nok. Hvad siger du? Hvor er de er? Vi sidder lige henne under Sydbank. Ja, det er jo lige det. Det er jo en ord. Ja. Er det en dame eller en mand, der dømmer det nu? Er det en dame? Er en dame? Jeg er jo heller ikke ret i gang. Nej. Det er stadig baby, det der. Det er jo også, hvad han kan lide. Ja. Det kommer den uden af, hvad det er. Hvad er nu din far, han hedder? Rian. Rian. Ja. Den er altså også god. Den der Karina har der. Ja. Den er også det der. Ja, den er fin. Den er rigtig fin. Kanon. Jeg skal derhen. Ja. Nå ja, det er rigtigt, ja. Ja, prøv lige at se her. Det er Amalie, ikke? Du hedder Amalie, ikke? Ja. Prøv at se her. Så filmer du lige far her, ikke? Kan du gøre det? Kan du se på den der skærm der? Og så når han går frem og tilbage, så løfter du bare lige lidt op i kameraet der. Så kan du filme ham henad der. Jeg også bare dreje. Ja, så tager du bare fat i den her, så kan du dreje der. Så filmer du bare far der. Ja, og så trykker du bare på den der, når den skal stoppe med optag. Ja, det er nummer 88. Tak.